så sådan en post med ham der Arnold Schwarzenegger her i går, mand. Hold kæft, han er hakket, mand. Jeg kunne fandme have der hakket, mand. Prøv nu at høre. Kunne det ikke være top fyr lige så hakket som ham, mand? Kunne fandme kunne det så, mand. Prøv nu at høre. Jeg skulle da hørt ham der Musti, ham der er fra bloggen, du ved. Han har fået noget af det der nye stats, alle de der bodybuildere, hvor mand. Det skulle være noget med noget pulver, man smører i røvhullet. Skal vi ikke prøve at kigge efter, eller hvad? Det er fandme det, vi gør, mand. Prøv nu at vi skal være så hakket, mand. Prøv nu at det er det, vi gør, mand. Det er det, vi gør, mand. Jeg ringer sgu lige til ham, så. Ja, hallo? Jeg snakker sgu da med Brian, mand. Ja, du kender sgu da godt Brian, mand. Det er sgu da mig, der har styr på sagerne. Og nu har jeg hørt, du har noget af det nye stats der. Jamen, skal vi så ikke lige mødes, eller hvad? Jamen, så tager vi den kraftedeme. Jamen, det er sgu i orden nu. Hvor fanden blev den der bøssekale af, mand? Så, mand. Altså, har du varen, eller hvad, mand? Hvem tror det er, mand? Kan jeg lige tage den på klokken, eller hvad? Selvfølgelig, bror, mand. Det skal jeg gøre. Tak. Så jeg har gerne, mand. Ja, det er nemt for fat i sager, mand. Fik du ændret det, mand? Ja. Det er noget specielt, når du har amfetamin og steroider. Så hvis du lige døber 2 fingre, så smører du den bare lige på ellers. Så har du amfetamin i ellers, mand. Så er du både frisk og klar til nummer 3, mand. Nå, mand. Så er der far på, mand. Det var over den 12, mand. Hold kæft, det var godt. Det var dårligt, George. Dårligt, George. Kom så, mand. Så. Kom så. Og så er det godt, ja. Sådan, der er 10 tur, George. Der er 10 tur, George. Så god. Det bliver hakket, mand. Pisse, vi store, mand. Det er med nogle kilo, det her, mand. Jeg tror snart, vi er over i det svarte smikker, mand. Kæft, mand. Så er det, mand. Klar til at hakke. Værsgo. Værsgo. Tak. Ja, tak. Kom så, mand. Ja, hold kæft. Så, mand. Der slår godt lidt godt igen, mand. Og så. Ja, tak. Det er godt på. Godt, tak, mand. Ja, tak, mand. Hold kæft, jeg føler mig bare overhovedet ikke hakket, mand. Du gør sgu da heller ikke, mand. Tror du, han tager røven på os, eller hvad? Hvem med pakker ned og taget røven på os, mand? Hvad gør vi, mand? Hvad er det, vi skal? Trammer ham fandme, mand. Kom, mand. Vi rykker om kraften. Kom, mand. Kom. Så er du røven på os, eller hvad, mand? Nej, det er mand. Tak, mand. Til fucking sådan, man. Så er vi kraftedeme tilbage i Randers, drenge og piger, mand. Det er sgu da Johnny, og det er ham, der er Brian, mand. Og de er bare klar til at sætte noget i gang i festen. Det kan jeg godt fortælle jer, mand. Der skal bare fuld fart på, mand. Man har amfetamin i røvhul og noget steroider i blodet, mand. Er vi klar?